Hejsa, og velkommen til kapitel 1. Mød din angst. Angst er dit alarmberedskab. Heidi, er du okay? Er der noget galt? Hun stod lige ved siden af mig, og hun havde sin hånd på min skulder. Alligevel føltes det, som om hun var langt væk. Jeg orkede ikke at svare hende. Mit hjerte hamrede afsted, og jeg havde svært ved at trække vejret. Svimmelheden gav mig en fornemmelse af, at nogen havde tvunget en varm osteklokke ned over hovedet på mig, og lydene blev derfor på en eller anden måde så fjerne. Musikken fra teltet havde fået en anderledes klang, ligesom stemmerne og festivalstemningen forstummede. Min veninde talte til mig, alt imens mit eget fokus udelukkende handlede om at stå oprejst og komme til mig selv igen. Det føltes som om alle kroppens alarmsystemer var sat i aktion. Varmen bulrede indefra, som om jeg var ved at eksplodere. Hjertet bankede, og det hamrede i mine tændinger. Jeg havde ellers været forberedt på koncerten, og på, at der ville være mange mennesker. Jeg havde også set, at teltet var åbent hele vejen rundt. Jeg vidste, at det var nemt nok at komme ud, og der var ikke noget, jeg behøvede at være bange for. Min hjerne forsøgte hele tiden at minde mig om det. Du bliver ikke klemt indenfor denne gang. Du kan sagtens forlade stedet. Alligevel mindede det alt for meget om sidst jeg fik det dårligt. Du kan komme ud i solen, ud i den friske luft med det samme. Du behøver slet ikke gå i panik, forsøgte jeg at berolige mig selv. Men jeg fik følelsen af, at alle dem, der stod tæt op ad mig, de invaderede min krop. Kunne de dog ikke bare flytte sig, alle sammen. Musikken fra scenen kørte som baggrundssummen. Jeg måtte væk. Jeg maste mig igennem menneskemængden væk fra farezonen. Mit fokuspunkt var den klare blå himmel, der som mit kompas ledte mig på vej ud til den friske luft. Friheden. Da jeg kom derud, føltes luften langt fra så frisk, som den havde set ud indefra. Jeg bukkede mig sammen, og jeg tog mig selv på knæene. Mon det er sådan, folk har det, lige inden de falder om. Måske lige frem, inden de dør. Måske er jeg i virkeligheden selv ved at dø. Den luft, jeg burde kunne trække ned i mine lunger, ville ikke derned. Så jeg forsøgte flere gange at hive vejret helt ned i maven, men det var som om, at noget stoppede det. Alle ved da, at man dør, når man ikke får ilt nok. Sådan starter kapitel 1 fra min dagbog. Du sidder sikkert og brænder efter at vide, hvordan du med trekløveret accept, medfølelse og bevidst nærvær kan leve dit liv på en ny måde. Men inden jeg gennemgår det, så er det vigtigt at kende lidt til, hvad angst egentlig er for en størrelse. Angst er, hvor mærkeligt det måske kan lyde, en af livets grundvilkår, et af menneskelivets grundvilkår. Du kan ikke undgå at blive bange og mærke angst i løbet af dit liv. Man kan sige, at angst er dit indbyggede alarmberedskab. Selvfølgelig så bliver du bange, når du står over for en helt reel trussel. Indbrudstyven, som er truende over for dig, den bidske hund, der er ved at overfalde dig, eller bilen, som er lige ved at køre dig ned. Du har sikkert også været bange for mørke, edderkopper, flyveture, tordenvejr eller højder. Måske har du oplevet, at du har været bange for at dø. Måske har du følt dig bange for at være sammen med andre mennesker. Vi oplever alle at være bange indimellem. Angst er i virkeligheden et reaktionsmønster, som har til formål at forberede dig på at reagere, når du møder fare og trusler. Angst skærper din opmærksomhed, så du bliver klar til at gribe ind og beskytte dig mod en eventuel trussel. Forestil dig dine forfædre, hulefolket, der kunne komme til at stå ansigt til ansigt med et farligt rovdyr, hvert øjeblik det skulle være. Hver eneste puslen i krattet kunne udgøre en potentiel fare for deres overlevelse. For at sikre overlevelse i junglen er kroppen udstyret, så hver eneste puslen i krattet kan få hjertet til at banke hurtigere og gøre kroppen klar til at kæmpe eller flygte.
Jo bedre hulefolkets trusselsystem var, og jo bedre deres kamp- og flugtmekanisme var, jo større chancer var der for at overleve. De hulemænd, der var gode til at overleve, de bragte deres gode kamp-flugtgener videre til næste generation, og så videre igen. I forhold til vores overlevelse overtager følelser som angst, vrede, afsky og tristhed ofte pladsen for glæde og andre mere positive følelser. Det giver større chancer for, at du overlever. Ganske simpelt. Af samme grund er din hjerne også god til at huske negative ting og oplevelser, der kan true dig, så du ikke begår den samme fejl 2 gange. Det betyder, at du kan komme til at fokusere mere på det negative end det positive. Det handler om vores overlevelse, mere end det handler om, at vi skal være lykkelige. I dag stræber mange efter lykken, og vi har tendens til at møde angst, vrede og andre svære følelser, som tristhed, med en fornemmelse af, at der er noget galt med os, når vi oplever det. Du må lære at acceptere og tåle disse følelser som en helt normal reaktion på det, der sker i dit liv. Hvis du oplever modstand mod de følelser, så er det vigtigt at huske på, at de rent faktisk udgår fra det system, som opstod for at kunne beskytte dig imod fare. Dine følelser er vigtige informationer til dig omkring det, der sker i dit liv. Forestil dig, at du ikke havde følelser. Det ville blive rigtig svært for dig at tage beslutninger og mærke efter, hvad der var rigtigt og forkert. Uden følelser ville du også have svært ved at mærke efter, hvad der er vigtigt for dig og dit liv. Når du nu ved, at følelser er budbringere, og at de udgår fra et gammelt system i dig, der er styret af hjernen, så kan det være en fordel at blive bevidst om dem, som noget du ikke selv har valgt. Med den bevidsthed kan du træffe nye valg i forhold til, hvordan du forholder dig til de følelser. Alle mennesker oplever angst i løbet af deres liv. Selvom det føles ubehageligt, så er det vigtigt at huske på, at angstens formål er at gøre kroppen klar til at reagere, når du møder fare og trusler. Uanset hvad der på den ene eller anden måde føles som en trussel mod dit fysiske eller psykiske velbefindende, så vil din krop reagere ud fra samme system.